Danske Kommuner er et specialmedie. Det har hjemme på Vejle Kampsgade 10 på Amager. Redaktionen ligger i samme bygning som Kommunernes Landsforening, der også udgiver nyhedsmagasinet. Danske Kommuner har eksisteret siden 1970. Dengang var det et tidsskrift skrevet af embedsmænd til embedsmænd. I dag er det journalister, der tager sig af den kommunale formidling til politikere og kommunale chefer. Nyhedsmagasinet Danske Kommuner udkommer 35 gange om året i 7.000 eksemplarer. Bladet har 49.000 ugentlige læsere, og sammen med netdelen er de blandt de mest citerede dagorganisationsblade. Der er 20 ansatte på avisen, inklusiv 3 praktikanter. Men det er ikke lønnen til journalisterne, der æder pengene på Danske Kommuner. Det gør de høje udgifter til tryk og distribution. De har ikke et etisk regelsæt. Bare man har sin almindelige sunde fornuft og hæderlighed, siger den ansvarshavende redaktør Tom Ekeroth. Normalt hersker der en rolig atmosfære på redaktionen, men hvis kaffemaskinen går i stykker, kan det få journalisterne op på dupperne.